Det er jo månedens profil, vi skal til nu, og ja, det er jo ikke en have hvem som helst. Det er jo Diego Costa. Ja, for satan. Ja. Hvad er dit forhold til Diego Costa? En fremragende tid i Atletico. Ja. En fandelig voldsk, uskolet dreng. Mand. Undskyld. Ældre herre. Gammel mand. Ja, det er for. Et svin. Men samtidig et svin, der man også synes er lidt en lille sød gris på en eller anden måde, fordi man kan ikke lade være med at holde af ham, synes jeg. Jeg synes, han er fantastisk. Han er jo topscorer i Premier League. Ja. Og, det siger jo ikke så lidt. Nej, det siger jo ikke så lidt. Og han gør det sgu egentlig meget godt. Synes du, han lever op til de forventninger, der var omkring ham, da han blev købt til Chelsea? Ja, jeg synes, han lever altså 100% op til det. Jeg synes, han har overrasket mig. Jeg havde faktisk set lidt, måske der var en mulighed for, at han lavede en Atletico-angriberen kommer til Chelsea. Nu ved jeg godt, Torres, han tog lige en omvej og sådan noget. Ja. Men, og ikke brænder igennem, det må man sige, det gjorde han jo. Ja. Altså, jeg synes faktisk, at det er ret imponerende. Der kan Mourinho så et eller andet, ikke? Altså, han kan noget med svin. Ja, han kan noget med svin, ikke? Og gøre dem til måske større svin også, der ja. Så også scorer. Jeg synes helt klart, han gør det. Rigtig, rigtig godt. Men jeg synes også, at han er en usympatisk spiller, men for en gang skyld en usympatisk spiller, som jeg godt lidt kan lide. Ja, helt klart. Det er jo ret interessant med Diego Costa, det er jo, at han startede først med at spille i klub, da han var 15 år gammel. Ja. I Brasilien. Det er også det, jeg mener. Det er jo med til at gøre, at man tænker, ved du hvad, han skal have al min kærlighed. Ja. Fordi hvis I tænker derude, at Diego Costa, han er spanier, det er han jo ikke. Han er brasilianer. Jeg synes jo, det er lidt mærkeligt, den der. Det er lidt en lejesoldat, ikke? Og det, altså, ja. Har du penge, så kan du få også Diego Costa. Ja. Men jeg vil bare sige, jeg synes, han er interessant. Altså, han er interessant at følge på godt og ondt. Altså. Men hvad synes du, der er hans force som angriber, og specielt i Premier League? Ja, men jeg synes jo, han har lidt den her vildskab, lidt a la Miklas Molnar, ikke? Altså, han vil frem. Mark Strudal, tænker jeg også, ikke? Har du lige sammenlignet Diego Costa med Miklas Molnar? Helt sikkert. Altså, jeg vil frem. Og jeg skubber mig frem. Ja. At der så er måske lidt mere, jeg ved ikke om det er støvlerne, der gør det, men der er måske lidt mere klæben til fødderne med bolden der. Lidt mere teknisk. Ja. Måske. Måske ikke. Jeg ved det ikke. Men det er der jo nok alligevel her, ikke? Jo. End Miklas Molnar og Mark Strudal. Jeg vil så bare sige, at jeg synes, han har det, hans force er hans direkte vej. Ja. Han er en rigtig center forward. Ja, det er han. Han er en tank. Ja. Og han kører det psykologiske spil også. Han giver albuer, han spytter, han får spytklatter. Han tager alt, hvad der skal tages. Ja. Og tiger sin forsvar. Kører dem psykologisk ned. Forstår det. Altså jeg vil sige, at han besidder jo faktisk teknik, selvom han er på den store side. Altså store side, ikke? Ja. Han er forholdsvis god afslutter. Også udefra. 100%. Han tyrer. Ja, det gør han. Der er ikke noget, der hedder fribetyr. Og så hans fysik, som du siger, som jo, altså han vil frem i verden. Ja. Og skaber pladsen. Ja. Og ikke bare for ham, men også for hans medspillere. Ja, præcis. Og det er jo ret interessant.